Vi bygger systemer, der beskytter. Din boligskat skal blive færre, og vi skal holde corona væk. Men kig, hvad der skete. Kig, hvad de gjorde med dine penge, med dit Danmark. Til en computer, der ikke virker. Konsulenter tjener din årsløn hver dag, men systemet bare slasker. Dit hus er solgt for 2, men computeren siger 3 eller 1. Den ved det ikke, nej den ved det ikke, og du kan men kig, hvad der skete. Kig, hvad de gjorde ved os. De ved det ikke. De ved det ikke. En som man ikke tør at sige højt væk. De brød loven. De brød loven. En som man ikke tør at sige højt væk. Ingen ansvar. Ingen fucking ansvar. Hvor længe endnu? Minkfarme var allerede døde, men retfærdigheden aldrig der. De drukner i pels og benægter lukken. SMS'erne slettet og væk, dokumenterne forsvundet i natten. Og manden der fik 400 millioner minkerhvervet var tortur og aldrig skat. Men kig, hvad der skete. Kig nu, hvad de gjorde. De ved det ikke. De ved det ikke. 5 milliarder, de vil fucking ingenting. De brød loven. De brød loven. 30 milliarder kroner. Ingen ansvar. Ingen ansvar. Hvem betaler? Det gør du. 35 milliarder. Det er 8.000 fra dig. Fra hver dansker. Fra din lomme til ingenting. Først systemet der fejler, så beslutninger uden lov. Hver gang du spørger